og jeg hører lykken af dig i Tyskland. Vent på mig! Lufthavnsdirektør Søren Svendsen var stolt, da Sun Charter valgte området omkring Aalborg Lufthavn til optagelserne af en ny tv-reklame, som skal markedsføre Sun Charter og Aalborg Lufthavn i landsdækkende medier. Ja, så tænker jeg, så på den næste, der må du gerne vente en lille smule, inden du starter den. Så du starter den lidt senere. Okay. Hvordan er det at lave sådan en reklame som den her? Det er skide godt, ved du. Som ægte nordjyde, hvorfor skulle jeg så ikke reklamere for Nordjylland? Hey, det ligger lige til højre ben. Ikke sandt, Jack? Ja, ja. Ja, ja. Det er godt. Er du klar? Ja, Lykken er et rigtigt tidssted. Vent på mig. Ja, det her med tidssted og lykken, det er min idé, ja. Det er din idé? Ja. Den hænger jo sammen. Det er jo det, den gør. Det sagde hun også i går. Der er filmoptagelser i dag i Aalborg Lufthavn. Ja. Det er en god dag. Jeg synes, det ser spændende ud. Vi glæder os til at se resultatet. Per Pallesen, han er i fuld gang, og han er rigtig glad for Aalborg Lufthavn. Ja, men Per Pallesen har jo været kunde her i Lufthavn i rigtig, rigtig mange år. Tror jeg godt, vi tør at sige en god ven af huset. Så det er vi rigtig glade for, at man har valgt Per Pallesen i hovedrollen for den her reklamefilm. Hvordan har du det med, at Sun Charter nu får kontor herude og satser faktisk på Aalborg? Jamen, det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi synes faktisk, det Sun Charter vil, og det vi gerne vil som lufthavn, det passer rigtig godt sammen. Og vi er selvfølgelig glade for, at man vælger at gå all in her i lufthavnen og satse det meste af trafikprogrammet på rejser fra Aalborg. Og samtidig vil gøre sig synlige lokalt, ikke bare via de forskellige sponsorater, som vi også kan høre, de har været ude at tegne, men også det, at man laver et kontor her i lufthavnen, det synes vi er rigtig positivt. Ja, jeg har prøvet mange lufthavner over hele verden for øvrigt. Men jeg vil lige sige her i Aalborg, det, altså, hvis du går 10 år tilbage, og så tænker på Aalborg Lufthavn dengang og så i dag, så er der sket himmelvide forskel. Det er jo himmelvide forskel. Det er jo blevet en stor international lufthavn i dag. Så flot. Så i stedet for at måske tage til Billund eller Aarhus eller så videre, så kan man lige så flyve til Aalborg, hvor der er gratis parkering, så hvis man skal på ferie i 14 dage, så er det jo mange penge, man sparer ved at parkere gratis, ikke? Det er klart. I har en helt særlig bus, som I bruger i jeres tv-reklame. Det har vi bestemt. Vores veteranbus, som vi har fået lavet her i dag, eller til arrangementet her i dag, den skal ud og rulle på landevejen, den skal ud og møde vores gæster i øjenhøjde. Vi kommer rundt i hele Region Jylland, hvor folk kan komme og få en snak, få nogle specielle tilbud, få information om deres rejser og konkurrence osv. Det betyder også, at vi støtter op om forskellige arrangementer. Det kan være byfester, det kan være sportsarrangementer. Hvad nu end det kan være, jamen så vil vi gerne ud og vise flaget. Vi vil være en del af lokalbefolkningen, og det kan vi gøre med det her redskab. Og vi sender medarbejdere ombord, og så kan folk komme og få en uforpligtende snak. Og det er der, vi skal hen. Det er troværdighed, og det vil vi meget gerne, og det vægter vi meget højt. Ja, men det er koldt som ind i helvede. Ja, jeg kan godt se, at du fryser lidt i dit særlige tøj. Ja, det er godt, jeg skal på ferie. Nå, hvor skal du med Sun Charter. Nå, hvor skal du hen? Jeg skal til Kreta. Okay. Sammen med min kone Agneta. Det bliver dejligt. Ja, det bliver godt. Jamen, det er nu med, vores kendskabsgrad skal ud over lige de nordiske grænser. Per Pallesen er en folkelig person i hele Danmark, og det, der, det er den vej, vi skal ud. Vi skal hele vejen ud til alle andre i regionen Jylland. Men vi er meget opmærksom på, at aarhusianerne de rejser i stigende grad fra Aalborg Lufthavn, og det har meget at gøre med, at vi tilbyder gratis parkering, tror vi. Vi ved, at parkering det er ikke de 500-600 kroner, man kan spare per uge. Det er lige så meget bevidstheden om, at det simpelthen er gratis, at vi stiller det til rådighed. Det satser vi meget på at fortælle om. Vi satser rigtig meget på den oplevelse, man får, når man er i lufthavnen. Altså, vi bruger ret meget krudt af både penge og tid på, at vores medarbejdere skal være toptrimmet, fordi det kan godt være, at et selskab som Sun Charter, de vælger at flyve for Aalborg Lufthavn. Men hvis ikke de får en god oplevelse, passagerer, når de rejser herfra, altså hvis vores medarbejdere ikke er opmærksom på kunden, så kommer passageren ikke igen. Så det er vigtigste indsatsområde for os. Næst efter grejseparkering, vil jeg næsten sige, det er vores medarbejdere. Og vi laver lige en general på, ikke? Det er dansk, det er dejligt. Jeg sætter rytmen først, og så tæller jeg til tre, og så siger vi det. Ikke? Ja. Er vi klar? Ja. Ja. Det er dansk, det er dejligt. 1, 2, 3. Det er dansk, det er dejligt. Yes, my boys. 1, 2, 3. Yes, my boys. Hele Nordjyllands charterarrangør. 1,
to, tre. Hele Nordjyllands charterarrangør. Ja, fedt. De vandrer bedre. Men det er jeg ved. Okay, jamen altså... Det er jo... Du er tilfreds? Jeg er tilfreds. Så er vi andre også tilfreds. Ja. Altid. Vi klarer, ikke?